Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter. Men alle vores sendesider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Når man kører rundt i landskabet, uanset om det er Fyn, Jylland eller Sjælland, så møder man Egons busser. Jeg var nysgerrig og tog ned til Slagelse og fik en lille snak om Egons busser. Og det er faktisk en historie, der går tilbage til 1981. Og det viser sig faktisk, at flere og flere mennesker godt kan lide at køre i bus, fordi det er behageligt, det er afslappende, og man behøver ikke tænke på parkering eller noget som helst. Det er bare at sætte sig ind, og så bliver transporteret fra A til B. Egons busser er med på det sidste hele tiden, og de har 190 medarbejdere, glade medarbejdere, og det er de også nødt til at være, fordi de skal servicere gæsterne i busserne. Man gider ikke betale at være sammen med en sur chauffør i 8 dage eller 14 dage, eller bare for den sags skyld en dag. Egons busser, de har ISO 14001 certifikat. Leif, hvad fik dig til for mange, mange år siden at købe et busselskab? Jamen, jeg har alle dage jo godt kunne lide at køre bil, og har alle dage godt kunne lide at have med mennesker at gøre. Og så købte jeg et firma i 1980 i Svebølle, og så solgte jeg det her i 2013 til Egons Turist og Minibusser. Og det er en god kollega, der startede året efter, du startede? Nej, vi har haft et godt samarbejde igennem mange år. Og Mogens Pedersen, som ejer Egons Turist og Minibusser, har haft andel i Svebølle siden 2010. Og så købte han det sidste her i 2013. Hvor stammer Egons fra? Fordi hvis han hedder Mogens, så... Egons Turist, navnet Egons, det er Mogens' far, som har startet firmaet i 1981. Så det har eksisteret i 43 år. Og han eksisterer stadigvæk og kommer ned lige og lurer. Laver de noget, de unge mennesker? Og I er efterhånden blevet 180? Ja, Egon Pedersen kommer her dagligt og ser, om vi laver noget. Og vi er cirka 190 medarbejdere i dag. Og det virker som om, I har en fantastisk god ånd her og yder en utrolig god service. Det gør vi også. Vi gør alt for det og yder en god service. Det er et must. Det er, at vi skal være gode, og vi skal levere en service, og vi skal have folk til at blive ved at komme i vores busser. Og folk i jeres busser, der er rigtig mange afgange. Man ser jeres busser rundt omkring i landet, alle mulige steder. Hvad er jeres kerneproduktion? Jamen altså vores kerneproduktion, det er, vi har jo 75 minibusser, ikke? Og vi har jo cirka 35 store busser, ikke? Med rutebiler og turistbusser. Og vi har afdelinger i hovedafdelingen, det er her i Slagelse. Og så har vi afdelingen i Svebølle, så har vi afdelingen inde i Værsbygade, så har vi en lille afdeling i Ringsted og en lille afdeling i Skalskør. Og I har store busser, I har små busser, og så har I fået en ny VIP-bus, som er helt unik. Ja, VIP-bus er et luksusprodukt i busbranchen til dem, som ønsker at køre i lidt mere luksus end en normal turistbus. På konferencer, til og fra møder. Man kan forberede sig på møderne i bussen, og der kan serveres koldt og varmt. Og så kan I hente gæster til en virksomhed i lufthavn, og så kan de undervejs blive introduceret til virksomheden, og så kan de bare starte med at rundvise, når de kommer frem. Ja, også det, og det er, vi kan også køre til messer i udlandet, og altså ture til udlandet, til fabriksbesøg og virksomhedsbesøg. Hvad folk næsten ønsker. Rigtig mange mennesker, de kan godt lide at køre i bus. Man sætter sig, slapper af, kan nyde noget alkohol undervejs, hvis det er det, man vil. Og Egons busser har rigtig mange udflugter. Det fortæller Birte om. Egons busser, de har
eller I har rigtig mange ture rundt omkring. Blandt andet så har I en tur til Berlin her den 6. juni. Hvad oplever man på sådan en tur? Det er sådan en forlænget weekend, hvor vi tager afsted om fredagen og kommer hjem om mandagen. Og så får man sådan nogle yderpoler, fordi vi jo har Berlin og med rundtur i Berlin by og med tid på egen hånd, hvor man oplever storbyens sus, man oplever det internationale miljø. Når du går på gaden i Berlin, så oplever du jo alle hudfarver, alle typer af mennesker, virkelig, virkelig storby. Med tid til, at man kan gøre ting på egen hånd. Som modpol til det har vi så vores tur til Spreewald, hvor vi jo slipper alt, hvad der hedder storbyens larm og stress, sætter os ned i de der stille både, hvor du bliver staget rundt, og vi er i juni måned, så naturen er vidunderlig. Alt er meget, meget stille og tyst. Og du oplever en helt unik måde at bo på. Disse mennesker bor jo på små øer i disse vandveje. Og det er en helt vidunderlig oplevelse, specielt her sådan lige om foråret, hvor alting er sprit nyt grønt. Så har vi jo selvfølgelig i selve Berlin har vi jo en guide på, og det har vi så også på Spreewald-turen, sådan så man får det fulde udbytte af turen. I starter i København, og det er der mange, der godt kan lide, at det bliver samlet op undervejs, så ikke skal spekulere på noget som helst, men har en chauffør, der sørger for alt. Det er nemlig rigtigt. Men i Berlin er det så en lokal guide. Vi har nogle super, super gode chauffører, som specielt i Danmark jo guider meget undervejs, og ellers så bruger vi meget lokal guider rundt omkring, hvor vi ligesom får den kolorit, der hedder den lokale islet af meget forkæret, de der små lokale historier, som egentlig gør, at en ferieoplevelse bliver lidt andet end det, man kan læse sig til. Det bruger vi rigtig meget, men vi bruger også rigtig meget at have de professionelle på, når vi kommer specielt til udlandet. Og når vi kører udlandet, har vi enten en hjælper eller en guide rejseleder med hjemmefra også. Hvor starter I henne? På den her tur, der har vi Korsør i den ene ende, vi har Kalundborg i den anden ende, om jeg så må sige, og vi har hovedstadsområdet også, og så kombinerer vi jo sådan, så man kommer over i en bus nede på Sydsjælland. I har et meget omfattende program. Derudover så er der mange foreninger, der ringer og så siger, vi er en gruppe, vi skal afsted. Hvornår kan I gøre det? Det er sådan lidt den anden vej rundt, fordi jeg spørger dem, hvornår vil I gerne afsted? Og så prøver jeg selvfølgelig at sige, hvad er det, I gerne vil? Vi har nogle forslag, som ligger færdigtrykt også i vores katalog. Men det er jo kun inspiration, og det er også det, vi kalder det. Vi kalder det et inspiration til foreningslivet. Og der kommer de jo, og så siger vi, at vi kunne godt tænke os det, der står på dag 1 og dag 2. Dag 3 bryder vi os ikke om, der vil vi hellere, eller har du et andet forslag, eller det her, det bliver for dyrt. Kan vi plukke i det, eller kan vi finde på noget andet? Og det bruger vi jo så en del tid på at få op i en højere enhed. Men det er grupperne, der kommer og siger, vi vil gerne, og så prøver vi selvfølgelig at sådan finde et niveau, hvor vi bliver glade alle sammen. Hvor kan man læse lidt mere om jer? Det kan man i vores katalog, og det kan man på vores hjemmeside, www.egons.dk. Og man kan altid skrive til os på rejser@egons.dk. Det er så nemt at huske. Den 25. marts, der er der en konkurrence, hvor 18 restauranter her fra Region Sjælland dyster om at blive den bedste restaurant. Opgaven lyder på at lave en turistmenu, og det er til et fornuftigt beløb. En af dem, der deltager, det er Fuglebjerg Kro, og det er andet år, de deltager. Formålet er, at hver enkelt af restauranterne, de skal bruge lokale råvarer. Først så er vi på Fuglebjerg Kro, så er vi ude hos den landmand, der leverer kartofler, og så er vi ude hos den slagter, der leverer svinekød. Kirsten, Fuglebjerg Kro, hvad er det for et sted? Det er en gammel, kongelig, privilegeret kro, landsbykro, der har ligget op til hovedvejen, som så desværre jo nu er blevet lagt udenom her i 76, blev der lavet en omfartsvej. Og det gør, at nu har vi jo ikke lige så meget trafik ind igennem byen, så nu skal vi trække vores kunder til ved hjælp af ryget og noget annoncering og noget, være dygtig på nettet til at gå ud og få fundet vores kunder den vej rundt. For det er fremtiden, det er vores hjemmeside og vores aktiviteter den vej rundt. Men I er aktive alligevel og er
dynamiske. Blandt andet så kommer håndværkerne og bor her en nat eller to eller fire. Og når de så tager på arbejde, så får de en hjemme... Lave madpakker på hjemmebagt rugbrød, ja. Og de får dagens ret, når de kommer hjem om aftenen. Og så har de nogle gode senge at sove i. Og så tidlig morgenmad klokken 6:30. Det er min mand, der sørger for det. Han er morgenbolddame her på stedet, som 80-årig. Så det er jo lidt specielt. Så får jeg lov at sove længe om morgenen. Jeg er B-menneske. Og det er det 7 dage om ugen? Det er 7 dage om ugen, at jeg er her, ja. Så vi har lige kørt en periode, hvor vi har haft lukket om mandag, så havde jeg lige en enkelt fridag. Men det er jo ikke en last. Det er jo en fornøjelse at få lov at gå her. Når man driver kro, så har man så mange positive oplevelser, så mange dejlige, glade gæster, man får ind ad døren, og endnu gladere, når de går ud af døren. Og det bedste ved det hele, det er at se dem igen og igen og igen. Og det er rigtig, rigtig lækkert, når man kan se, at folk kommer tilbage den ene gang efter den anden. Og vi går og venter på, at krisen den letter, så man begynder at forkæle sig selv og synes, man har penge til det. Fordi jeg kan se, at jeg faktisk igennem den her periode, jeg er hårdt ramt af rent økonomisk, men jeg har faktisk ikke mistet nogen gæster. De kommer bare sjældnere, end de gjorde tidligere. Og det er jo lækkert, fordi så er det kun et spørgsmål om at vente på, at tiderne de vender igen. Så er vi igen for lige så travlt, som vi gjorde inden 2008. I deltog sidste år i en lille konkurrence nede på Nykøbing Falster. Hvorfor gjorde I det? Det gjorde vi faktisk, fordi vi blev opfordret til det. Vi havde fået invitation via mail, men jeg valgte det fra i første omgang, fordi det passede ikke ind i vores tidsplan. Jeg havde en elev, der skulle til eksamen den dag. Der plejer vi at have sådan, at de kan komme ud og gå og lege med det, de nu har planlagt i deres teoretiske del, inden de skal op næste dag at præstere. Men da vi så var det, jeg tror det var Allan, der ringede ned fra, så siger Kirsten, jeg er blevet væske i ørerne, at du burde da være med, fordi du går ind for lokal. Og sagde, jamen det er også mit koncept, og jeg har også kun valgt fra, fordi det passede ind. Men så blev chef kokken og jeg alligevel enige om, at vi satsede på forretningen, fordi vi skal også ud og ligesom være med der, hvor der sker noget. Så sådan i løbet af 3 timer, så havde vi egentlig fået sat en menu sammen sidste år, fordi vi var jo sådan i sidste øjeblik, hvor det jo faktisk efter tilmeldingstiden, der manglede man åbenbart nogle deltagere. Og da vi kører hjem dernede fra, vi blev ikke placeret, men vi havde lært en masse, og vi gav hinanden håndslag på, det gør vi igen. Så det gør vi igen i år. Og det er den 25. marts, hvor I skal dyste. Ja. Og hvad er det, I skal lave? Jeg skal lige sige, at konceptet går ud på, at man bruger lokale råvarer. Ja. Og vi skal lave en konfiteret svinebryst, spring konfiteret svinebryst, med noget rødbeder og noget persille og noget tapioca-perler. Og lidt forskelligt spændende ting til. Og brystflæske får vi ned fra en lokal slagter, som har kører koncepter fra jord til bord. Så grisen, vi får flæsket fra, har levet inden for en radius af 50 km herfra. Det er længst fra, at vi kommer. Og derudover så får vi alt vores oksekød altid fra Mogens Nielsen i Halfmagen. Og vores kartofler får vi ude fra Sneslev. Der ligger en kilometer lige uden for byen, og der bliver det sorteret specielt til os, så vi får den størrelse, vi gerne vil have. Med tynd skald, så I skal skrælle for meget? Vi skræller aldrig en kartoffel. En kartoffel her på stedet er altid håndskravet eller håndpillet. Aldrig en skrællekartoffel, hverken på maskinen eller noget. Det er en del af konceptet. Vores koncept er i det hele taget, alt er hjemlavet. Så rødbederne står vi også og sylter i efteråret, så vi har det hele, og vi laver pickles og så videre og så videre. Så det er kun egentlig, at vi skal ud og præsentere noget af det, vi går og laver til hverdag. Så det er en helt naturlig ting for jer? Ja, det er en naturlig, det er en del af vores koncept. Det er lidt anderledes, at vi er over i noget flæsk, og det er meget, meget spændt på, hvordan det går med at sælge det. Men jeg har det jo sådan, at hele vores kort, det er fuld oksekød. Så hvis man skal have noget andet, så er det menuen, man går ind i. Fordi vi har bøffer, vi har wienersnitzler og hakkebøffer og tornadoer og så videre. Ikke? Også, vi har også en del fisk på programmet. Men så laver vi altid en træretters gourmetmenu for, at vi hele tiden i vores hoved bliver holdt til ilden og skal komponere hele tiden. Og det er så et ekstra tilbud til vores gæster, når de kommer her på stedet. Og der bliver det en del af den. Den kører faktisk lige nu. Vi prøver den lige af, om jeg kan sælge. På gæsterne? Ja. Ja,
fordi så kan vi selv komponere, og vi kan måske få nogle tilbagevendinger. Så vi har lige sat dem på kortet her fra i søndagsdag, og kørt den lige her i 14 dage. Fordi så bruger vi også vores kunders ting og vores egen oplevelse af, hvordan er tingene, og hvordan oplever man dem. Hvorfor I de der perler fra? Tobiokka-perlerne er dem fra, det er jo en sagogogoin. Dem får vi fra Hørkram. Som også er lokale? Ja, altså det ligger i hvert fald i Sorø, ja. Så, men fordi det er jo fabriksprodukt, ikke også? De blå kartofler, der indgår, er heller ikke her fra området lige nu. Dem får vi fra Grøntorvet. Men det er jo, fordi vi er på den her årstid, som vi er. Der er vi afhængige af importvarer. Men det handler om, det er, at den menu, I nu præsenterer, okay, sammen med 17 andre kollegaer, ja, den skal man kunne købe her i turistsæsonen. Ja, der er et krav om, at vi skal have den på vores kort fra den 1. maj, og så til, jeg tror det 1. september eller 1. oktober, at vi kører den. Og der bliver så lavet en undersøgelse på, hvor mange vi sælger på den der. Og det afhænger jo fuldstændig af, hvor mange gæster vi har igen i løbet af sommeren. At hvor meget vi kan sælge af den, og hvor god jeg er til at sælge den, fordi det er nok en menu, der skal sælges. Den sælger ikke i sig selv, fordi den er lidt anderledes end det, at man normalt tager på Fugbjerg Kro for at spise. Har du besluttet dig for, hvordan du vil sælge den? Ja. Det gør jeg jo simpelthen ved at fortælle, hvilken oplevelse man får, og hvilken smagsoplevelse man får. Jeg har lige den menu, der lige er pillet af, det er med svinekæber. Den sælger heller ikke sig selv. Den skulle også sælges, men alle, som har oplevet den, var jo helt op og ringe bagefter. Men de havde ikke valgt, mange af dem sagde, vi havde ikke valgt den, hvis ikke du havde solgt os den. Så jeg hele tiden, den der siger, prøv. Jeg står inden for smagen, og jeg står inden for kvaliteten osv. Og så giver man folk nogle oplevelser. Måske ikke det, de kom efter, men de fik den med alligevel. Men er det ikke, fordi I har en ny ret alle 7 dage i ugen, og så glæder man sig, at man skal ned og stikke flæsk og persillesov, og så står du og siger, det skal I, I skal have svinekæber. Jo, det er nok heller ikke kunden, der kommer og vil have stikke flæsk, at der vælger. Det er den, der måske troede, at han skulle have en bøf af en eller anden art. Eller en vin og snitsel, eller sådan, hvor jeg siger, prøv det her, fordi det er altså bare noget andet. Og så plejer jeg at sige, at bøffen den er der hele året. Ja. Det her, det er her kun i en kort periode, ikke? Så man ligesom den vej også motiverer folk til at komme igen. Men er det så sådan, at det bliver en speciel pris, I laver, eller det bliver det en ordinær pris, den menu, eller ret koster? Det bliver en speciel pris, men også sådan, at den hænger sammen, fordi den er ikke oplagt til at være en à la carte menu. Og det var faktisk vores problem sidste år, der havde vi måske ikke tænkt helt derud, at det var et problem, at man skulle have kalvesgang i svinefedt. I fitnet. Det var faktisk lidt svært at håndtere i et halvt år. Så på et tidspunkt pillede vi den af, fordi vi smed for meget ud. Og det er det, vi så har prøvet her om... Erfaring? Ja. Altså, man bliver jo klogere, ikke? Ja. Men er det så en ret, eller indgår den i en menu? Lige nu indgår den i en menu. Når vi når til maj, så bliver det en ret til en specialpris. Hvad er menuen i dag? Menuen i dag, der er forretten, det er et stykke med ål, hedder det. Og det er, rugbrødschips med lun stegt ål på. Og så er der små poserede vaklelæg, og så med lidt olie og lidt purløgsolie og degrar på, som smager rigtig, rigtig godt. Det kan man gå ind og se på vores hjemmeside, hvordan det ser ud, eller på Facebook. Og så er der hovedretten. Og så er der hovedretten, det er den der konfiteret spring. Svine, mørbrad med blå kartofler og persille og så videre. Og desserten, det er citronfromage med en vaniljeis på. Og så er der en lakridsolie og nogle lakridskys og nogle citronkugler og noget citroncreme. Ja, så det er sådan traditionelt på en eller anden led, men bare piftet op på en anden måde. Og det er jo egentlig deres jamme i dag. Du kan ikke blive ved med at opfinde den dybe tallerken, men du kan opfinde måden, at du præsenterer og sammensætter dine smagsoplevelser på. Det er det, vi leger med. Den dybe tallerken blev opfundet den 13. marts 1337. Ja, så behøver jeg heller ikke at gøre det i 2014, vel? Men vi kan bruge den. Kirsten, hvis der er nogen, der siger, ej, vi kunne altså godt tænke os at komme ud på landet og overnatte og starte med en kop eftermiddagskaffe og hjemmebagt kringle, hvordan foregår resten af
arrangementet så til næste dag, man tager hjem? Jamen, det starter jo på den måde. Jeg byder dem pænt velkommen og får den anvist på værelserne og vist bad og toilet, hvor det er, når det nu ikke ligger i forbindelse med værelset. Og så kommer man ned i vores café og får en kop kaffe eller ud i haven, som vi har lækker, lækker gårdhave om sommeren. Og så afhænger af, hvilke koncepter man nu selv vil vælge sin menu, eller vi har lavet en pakke på en eller anden nede. Jeg har blandt andet noget golfophold, hvor at det er os, der sætter menuen. Og så sidder man og hygger sig med sin mad, og jeg går og hygger omkring gæsterne. Og så næste morgen, så får de noget morgenkaffe og noget, med noget blødkogt æg og noget hjemmebagt morgenbrød. Og så kan man tage brunch med, eller frokosten med, eller man kan sige, nu smutter vi videre. Men jeg har ikke ret meget af den, fordi jeg må ærligt indrømme, at jeg har det sådan med mine værelser. At jeg plejer at sige, når folk de ringer og siger, at de gerne vil have et weekendophold, så siger jeg, det er mine værelser ikke til, de er til at sove på. Men jeg alligevel synes, det er hyggeligt, at der er atmosfære. Det er det, jeg oplever gang på gang. Det er, at der kommer nogle turister, der skal sove her en enkelt nat. Og når de kører, så er der gået en uge. Fordi vi ligger jo inden for en radius, man kan nå Odense og Møns Klint og København inden for en time. Og komme tilbage til Fuglebjerg Kro, det er ligesom at komme hjem, og man har sit eget bord, og når de har været her 2 dage, så ved jeg også lige nøjagtigt, hvad de skal have, når de kommer hjem. Hvem der skal have mørk øl, og hvem der skal have et glas vin osv. Så som de siger, det er at komme hjem igen, og så bare blive forkælet lidt, ikke? Og stolen? Så de kan give noget andet. Og stolen for bordenden, det er der, hvor Kirsten sidder og holder øje med gæsterne. Nej, hun går altid rundt. Hans Søren, du leverer kartofler ned til Fuglebjerg Kro. Det er ikke rigtig sæson for kartofler lige i øjeblikket. Hvor længe kan I have kartoflerne på gylde? Jamen, vi har dem til de nye kommer, så de er friske. Det leverer vi så ikke de allernyeste, fordi vi har for svær jord til, og jorden er for kold simpelthen, så vi kommer hen af omkring Sankt Hans, godt Sankt Hans, før vi har nye kartofler. Men så dækker I dem ikke til med noget plastik? Nej, fordi det henter kun i starten, men det henter ikke så meget på den kolde jord, fordi den er våd og kold. Men er det ikke meget god forretning at være de første, der har, så man kan få 1000 kroner kilo for dem? Jo, man lægger en kartofler, og jeg kan kanskje så kun tage en halv op, så forretningen er nok ikke så stor, kan man sige. Så man skulle helst finde 10 under en knold. Hvordan er I kommet i gang med at levere kartofler til Fuglebjerg Kro? Jamen, det er jo, fordi kroen opsøger lokale produkter, eller produceret på egnen. Hvor mange forskellige sorter kartofler har I? Vi har 3 sorter. Har I andre ting på gården, som I leverer til Fuglebjerg Kro? Ja, grønne spars leverer vi, ellers ikke. Nej. Og det er det, der er bag ved dig? Ja, det ser ikke meget grønt ud i hvert fald. Det ser ikke meget grønt. Hvornår er de klar til at plukke? Jamen omkring maj. 1. maj eller sådan noget. Sådan et sted som Fuglebjerg Kro, kan I levere alle de kartofler, de kan bruge, eller har I mange andre, I leverer til? Jamen, vi har mange andre at levere til. Så det er en lidt niche at finde de gode kartofler til Fuglebjerg Kro. Og hvad er det for gode kartofler, de får? Hvad er det for en sort? Det er en sort, der hedder Dita. Den er utrolig god og meget tyndskrællet. Det er hovedsageligt pillekartofler, de bruger. Så ja, og resten går til noget bakkeri, dem vi producerer. Jørgen, du leverer kød ned til Kirsten, og det er noget helt specielt kød, som er her fra en lokal brygmand. Ja, vi synes, det selv er specielt. Altså. Det er jo en lille landmand, vi får det fra. Det er ikke så voldsomt, det der foregår. Han laver stort set kun de grise, vi aftager, mere eller mindre, så det er jo ikke så voldsomt. Og så, de har 7 minutters transporttid, det er jo ikke så lang tid. Det er mindre end på Bornholm, hvor de praler af, at grisen ikke bliver stresset. Den kan vi faktisk godt slå her, ja. Det er ingen anden løgn. Og det foregår sgu stille og roligt. Og vi er der ryg for, at vores svinekød altid er blødt, altså og mørt, ikke? Der er tit, at svinekød bliver hårdt, og det er jo typisk, når de bliver stresset, ja. Så det har vi i hvert fald ikke problemer med her. Det foregår sådan på en stille og rolig måde. Vil det sige, at hvis grisene de bliver stresset, så bliver kødet... Det kan det i hvert fald godt gøre. Det siger man i hvert fald. Jeg er jo ikke forsker, men der er noget om snakken. Altså man kan sådan set mærke det på dem, når man slagter dem, at de bliver hårde. Allerede mens man under slagterbehandlingen.
Du har ikke nogen forretning her, butik, men man kan købe de kød. Hvor kan man købe den? Jamen, altså, man kan ringe og bestille, og så hente her om fredagen. Ellers så kan man købe ind i Næstved, inde på Hvedevænge nummer 2. Så leverer vi alle vores varer ind til. Hvad er det for noget kød, Kirsten får til den konkurrence og den turistmiddag, hun skal lave her? Der kommer hun jo ned og vælger noget brystflæsk, og det er jo sådan lidt efter, hvor fedtmarmoreret det er. Så vælger hun, om hun vil have det ene side eller den anden side af sådan et stykke her. Og hvad kokken lige føler for. Sådan som det er to forskellige grise der. Der er den ene, den er sådan, der er rimelig godt med fedt på. Og den anden, kan du se, der er knap så meget. Ikke? Men nu er der jo mange, der siger, at der, jo mere fedt der er, jo bedre smag er. Hvordan er det? Jo, alting med måde, men det er jo igen, hvordan fedtet ligger jo. Hvis det bare ligger oven på flæskestegen, så giver det jo ikke meget fedus. Men altså, hvis det ligesom er marmoreret inde i filéen, så er det jo lækkert nok. Altså, det er jo også derfor, at det der pullet pork, som er blevet så moderne, ikke? Det er jo faktisk fordi, at det er et fedt kødstykke, som man bare steger i lang tid. Og så kan folk jo ikke se fedtet. Prøv en gang at vende de der to mod kameraet, så hvorfor et er bedst af de to stykker kød der? Det er jo smag og behag. Efter din smag? Altså, hvis jeg skulle have stegt flæsk og persillesovs, så ville jeg tage den her. Hvorfor? Fordi der er mere fedt på. Og hvis jeg skulle have spareribs, så ville jeg tage den der til at grille den, fordi der er det mindre fedt på. Det kan godt være lidt af en jungle at finde de forskellige kanaler. Lokalkanalen, vi sender sammen med Danmarks Radios tegnsprog. Og vi har været i Vestjyllands Center for at spørge en Fona, ekspert om, hvordan man finder os i Slagelse. Flemming, når kunderne kommer ind og så skal have et fjernsyn, så er man ikke interesseret i at gå med en papkasse, man er interesseret i at få noget service før, og så når man kommer hjem og så siger, jeg kan ikke finde ud af det her, hvordan finder jeg lokalkanalen til Vestjylland? Hvad gør I så? Ja, det er jo netop rigtigt, som du siger, det er for forbrugerne er det i dag blevet en mere kompleks ting at købe tv og få det stillet op og få det stillet ind. Så det er ganske rigtigt, der er et stort behov for at få lidt vejledning i, hvordan man kan få kanalen Vestjylland ind. Og det kan være afhængigt af, om man er på en fællesantenne, eller om man har sin egen antenne på taget, så er der lidt forskellige ting, man skal være ops på. Og der kan vi jo hjælpe, både før, og så er der jo rigtig mange, som der bare tager den derfra, men det kan også være nogen, der gerne vil have det helt, sådan, så vi kommer ud og hjælper med at få det stillet op og få det stillet ind, sådan så det kører, når vi forlader stedet. Der kan vi være med fra start til slut. Vil det sige, hvis der er en ældre pensionist, der ikke har et barnebarn på 3 år, der kan finde ud af det, så kan I gå ud og så servicere og hjælpe og installere det hele? Det gør vi mange gange i løbet af en uge. Det er lige nøjagtigt det, der er en af vores... hvor vi holder fast i nogle gamle, sådan kan man sige, fra en traditionel radiobutik i positiv forstand, at vi sikrer, at man har en tilfredshed med det, som man har købt, og man har fået minimum det, man har forventet, gerne lidt mere. Og så sker det jo, at kunderne godt vil have en eller anden fransk kanal eller noget andet, som de beder udbyderne om. Så vil de gerne have jer ud igen og stille det om igen for at finde de kanaler, fordi der bliver rokeret rundt på kanalerne. Ja. Det er en af forbrugernes udfordringer. Det er faktisk de her forsøgskanaler, og når der bliver lavet ændringer i kanalmønstrene og sådan noget der, der kan det være en udfordring at få sorteret kanalerne og få det i den rækkefølge, som man er vant til at arbejde med. Og det bliver endnu mere vigtigt, når nu der er mange gange mange apparater i en husstand, hvor vi tidligere var vant til at have et, jamen så kan det lige pludselig få en vis konsekvens, hvis der er en 4-5 apparater rundt i huset. Så det hjælper vi også med. Hvem er udbyder her i Slagelse? Det er på fællesantennerlæggende har vi Stofa som hovedudbyder, og så UC, som der også efterhånden har en god del af byen. Hvem er Bokser? Bokser, de ligger jo også i en, vi er jo i provinsområde, hvor der både er et stort sommerhusområde, og der er også et stort opland her, som der har sin egen antenne på taget. Plus det, at der også er nogen i byen, der efterhånden fravælger måske så fællesantenneløsninger, og så vælger en bokserløsning med en antenne på eget tag. Fordi der kan de få lov at bestemme, hvis de vil have 1 eller 2 eller 5 eller hele pakken. Klart et behov, der vokser fra måned til måned, kan man næsten høre den her
forventningen til, at man kan vælge mere frit, end det man har kunnet tidligere. Og også noget, vi kan mærke, at de forskellige operatører begynder at blive mere og mere bevidste om.